Jeg er lidt provokeret af dels det der med, at vi er kommet til, i stedet for at bruge humoren som værktøj, så synes vi, at nu skal vi være positive hele tiden. Jeg får lidt nervøs trækninger ved det ene øje, når der står nogen og siger, ah, nu på med ja-hatten, og man tænker, gider du ikke bare... Ja. Altså, fordi min cykel er blevet stjålet, og det er, jeg skal ikke have nogen ja-hat. Mm. Humor kan jo noget andet, fordi humor varmer os op, og så er humor sådan en overlevelsesplanke, når det er aller værst, for der er den der stadig. Det er derfor, vi har noget, der hedder gravøl, for eksempel. Ja. Det er fordi, når man er begravet mennesker, hvad gør man så? Så får man en øl eller et glas vin og et eller andet, og så begynder man at fortælle gode historier om dem, der er døde. Det er et forsøg på at komme videre, og det er et forsøg på at mindes mennesker på en god måde. Og det er noget af det, humoren kan, det er et fantastisk værktøj her med. Og det er så synd, hvis det skal bare blive til sådan noget overflade, vi pynter på, så skal du bare være positiv. For det har ikke noget med det at gøre. Det har noget at gøre med at håndtere livet.